Hej og velkommen til det her spil, jeg lige spiller nu. Og ja, som I kan se her, jeg er ret god til det her spil. Så denne episode spiller Stereo Madness og Back on Track. Og så, hvis vi kan nå det, lidt Polargeist. Okay, lad os gå i gang. Og så... Nej, jeg bytter Polargeist ud med en multiplayer-bane. Så vi skal op. Så skal vi op, ned, op, ned. Der. Ned, op. Pro. Sådan. Ups. Jeg skulle nok have hoppet der. Okay, nu fokuserer jeg. Så bagefter den her bane, så spiller jeg en bane, der hedder Stereo Madness X, så jeg kan få mit high-flyver eller et eller andet. Så jeg håber, jeg får den i den her episode. Og hvis I undrer jer, hvordan sådan en fly ser ud, så kan I se den senere på videoen. Ups. Så svært kan det da ikke være. Nej. Okay. Lige meget. Så... Og så... Jeg vil også lave videre på den der Minecraft-sæson. Som i min første video. Aner ikke, hvor mange views den har. Eller likes. Så jeg håber, at den her får en like. Og hvis det er... hvis vi har fået 10 likes, nej, 5 likes, så laver jeg næste af de her videoer. Så... Og den her gang dør jeg ikke.
Så skal man op, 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 op. Snart færdig. Sidste op. Jo. Okay, nu kan jeg endelig så få det banen. Nu skal jeg spille noget map pack. Så hvis man klarer 5 map packs, så får man en af de der high baner. Og når jeg har klaret Stereo Madness 6, jeg klarer bare version 2. Det er ret svært. Og så flyver I. Jeg skal op, jeg skal ned, jeg skal fremad, op, jeg skal ned. Og hvorfor jeg ikke tog den mønt? Fordi den er bronze. Og den gælder ikke. Bronzemønter tæller ikke. Og I kan også prøve nogle af mine baner. Jeg sætter ID'en af banerne ned i description, beskrivelse, eller hvad nu I kalder det. Og jeg tog stadig ikke den mønt, fordi den er stadig ikke noget værd. Okay, I kan bare spole frem. I kan bare spole frem, hvis I ikke gider se det her. Eller nej, jeg har en bedre idé. Jeg klipper den. Så... Okay. I kan bare spole frem til der, hvor jeg nåede langt. Okay. Så er noget langt. Ja, ikke så langt. Men ok langt.
Nå, I må se det i næste video. Klar bare en anden bane. Klar bare en anden bane. Klar bare deadlock. Deadlock. Og den er meget svær. Helt seriøst. Wow. Hop, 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 hop. Wow, det var hurtigt. Men ikke hurtigt nok. Okay, lad os se. Whippert. Og næste wave. Det er så svært. Nå.